Netop nu raser krigen i Libyen, men det er ikke kun de internationale styrker, der forsøger at hjælpe civilbefolkningen. En dansk læge og en medicinstuderende valgte at trodse alle advarsler og tage afsted til et land, der altså var på randen af krig for at hjælpe civilbefolkningen. Det gjorde de som frivillige og ikke mindst for egen regning. Og nu er I hjemme igen. Godmorgen og velkommen, Munin og Haifa. Haifa, hvorfor i alverden valgte I at tage afsted til et land, og i virkeligheden risikerer jeres eget liv yderste konsekvens for at hjælpe nogle mennesker, I overhovedet ikke kendte? Altså, det starter med, at vi selvfølgelig fulgte intens Al Jazeera helt igennem hele det libyske oprør. Og jeg tror, det er nået til et punkt, hvor at vi ikke rigtig kunne holde ud at sidde med bag en skærm og følge med i, hvad der skete af massakre dernede. Og i og med, at jeg har boet i Libyen i 3-4 år, så opfordrede jeg Munim til at tage med. Og det ville han jo gerne. Og det skete sådan en sen nattetime, sådan faktisk lidt impulsivt over Skype. Munim, havde I tænkt det igennem, da I tog den her beslutning? Altså, nej, det vil jeg faktisk ikke sige. Altså, jeg synes, det var så meget impulsivt, at vi var så meget påvirket af de billeder, vi kunne se på medierne. Så det var alt for impulsivt. Men selvfølgelig, vi prøvede at lægge en slagplan om, hvordan tingene skal gøres, og hvilke risiko der var i rejsen og sådan noget. Og man kan sige, det var jo meget primitivt planlagt på den måde forstået, at det var jo lidt i en sen nattetime, vi besluttede det her, så fik I lidt via hjælp fra venner og bekendte. I tømte Panum-instituttets kælder for medicinsk udstyr, hvad I sådan ellers kunne slæbe på. Og så tog I altså afsted. Haifa, hvad var det for et land, I kom til? Altså, vi kom til i starten et tomt land. Da vi kørte over den egyptiske grænse ved grænseovergangen til Libyen, så var det et land, der chokerede os på rigtig mange måder. Og en af måderne, det er, at det er sådan et olieressourcefyldt land, at du kan ikke forstå den dårlige infrastruktur og bygninger, halvfærdige bygninger, der står over det hele, og hvor fattig og elendig tilstand Gaddafi faktisk kan lade landet være i. Altså i forhold til, hvor mange penge de burde have haft? I forhold til, hvor mange penge de har haft, og også altså, i forhold til alle de menneskelige ressourcer, de har dernede. De har knalddygtige læger, og folk med uddannelse og så videre, så vi kunne ikke, det var en stor udfordring for os og ligesom matche de to ting. Munin, vi skal lige se nogle billeder, som I optog på turen. Prøv lige at se her. Antiluftsmissiler må det være. Skal vi gå og se, hvad der er? Okay. Vi har jo kun fulgt det på tv-skærmen herhjemme. I kom jo altså lige pludselig til et land, hvor I stod midt i det, og som man gør her, så kunne man jo altså både høre antiluftskyts, eller hvad det var, og maskingevær og så videre. Hvordan var situationen i forhold til det, I havde set i tv? Altså, jeg ved ikke om... Altså, det lignede det på en eller anden måde. Altså, det er ikke sådan, at vi var i fronten som sådan. Vi var jo på hospitalet ved de sårede, så vi så ikke folk kæmpe mod hinanden som sådan. Men som vi kunne høre i videoen, så man kunne høre missilerne, man kunne høre maskingeværer. Ja. Og som sagt, som Munin også siger, Haifa, så var I jo på et hospital, og I behandlede dem, der nu kom ind. Hvad var det for nogle skader, I fik folk ind med? Altså, vi var på et hospital i Stabia, som lige nu er under fuld belejring. De skader, der kom ind, det var skader, der kom 200 km væk fra fronten, som ambulancen skulle frem og tilbage og hente. Så mange af dem, der var rigtig hårdt kvæstet, de var simpelthen sidet fra på grund af den lange transporttid. Men der kom skudofre ind. Det var især unge knægte, 17 plus år, med skudhuller i brystkassen, benene. En af de ting, som vi husker især særlig meget, det var en ung knægt på 19 år, som kom ind og skulle have amputeret benet. Og når man ser en læge græde, så ved man, at der er noget, der er ravruskende galt. Jeg tror ikke, den læge nogensinde havde i sinde, at han ville amputere 19-årigs ben under de forhold, der nu var. Og at drengen stadig vil give dig V-tegnet og synge nationalmelodien. Det var virkelig rørende. Og som vi jo også var inde på, eller du var inde på til dem, så burde det jo være et land, som havde enorme ressourcer, fordi de har enorm olierigdom i undergrunden. Men Munin, det her hospital, I var på, hvordan fungerede det? Altså, hvordan fungerede hele det her hjælpearbejde, I kom ned til? Altså, nu var vi jo på 2 hospitaler som sådan. Altså, i starten, den første 5 dage, så var vi i Stabia,
det var første line hospital, og så tog vi til Benghazi. Stabia, det var sådan, der var kaos. Det var overhovedet ikke organiseret, primært fordi der var jo rigtig mange ofre, der kom, men også fordi der var rigtig mange frivillige, som kom både fra forskellige steder i Libyen, men også Egypten og så fra udlandet for hjælp. Så man kunne ikke rigtig, hvad kan man sige, organisere det så godt. I Benghazi, det var lidt anderledes. Jeg kunne sige, det var meget mere avanceret. Det var, altså, de havde en intensiv afdeling, i hvert fald i neurokirurgi, som var velfungerende. Der var meget mere styr på det. Og de mindte mere eller mindre om dansk standard. Så der var stor kontrast om, det var de ene af dem. Men hvordan tog folkene imod jer? Fordi I tog lidt derned, sådan uden at jeg kendte nogen. I kom ind på et hospital, og I kendte selvfølgelig ikke de ofre, der kom ind. I kendte heller ikke de andre læger og sygeplejersker, I skulle arbejde sammen med, og selvfølgelig slet heller ikke lokalbefolkningen. Nej, men altså fra først da vi satte benene på libysk jord, det første, der var nogle oprør, der var kommet for at beskytte den konvoj, som vi var med. Det var en sydafrikansk hjælpeorganisation, som vi tilsluttede os i Cairo. Og de oprør, de stoppede os simpelthen op ved en kiosk, og det var sådan, I går bare ind, og I tager alt det, I skal bruge for. I betaler ikke noget her i Libyen. Det gør I ikke, fordi I er kommet langvejs fra for at støtte os. Så jeg tror, at det aspekt, som mange har talt med os om, det har været det medicinske aspekt. Men jeg tror simpelthen, vi har gjort meget mere forskel ved bare at være der. Ved at simpelthen at få lavet smørhullet Danmark, ved den tryghed og sikkerhed, vi har. Og være dernede og vise dem, at vi er fra Danmark, og vi er arabere, og vi er mennesker som jer. Og vi står ved jeres side, og vi tænker på jer. Det tror jeg, det var det, der gør mest indtryk. Vi har jo begge to en meget lang uddannelse bag jer, men Munin, det du oplevede i Libyen går ikke ud fra, at du har lært på dit studie. Hvad har du fået ud af at være afsted? Ja, mange ting. Altså det er jo primært man får dannet andre tanker om, hvordan ens fremtid, ens karriere kommer til at være. Selvfølgelig, det har været udfordrende på mange måder, primært fagligt, fordi jeg er stadig en grøn læge, kan man sige. Så jeg stillede meget spørgsmål til min faglighed, både før jeg tog sted, men også dernede. Men jeg kunne se, også da jeg snakkede med de andre læger, men altså, man skal bare kunne gøre det, man kan. Man behøver ikke at være ekspert. Man skal bare kaste sig over tingene. Så jeg tror, det er jo primært dannet nogle tanker om, hvordan man skal takle sin manglende faglighed. Og så vil jeg bare sige, at I har gjort det, som rigtig mange af os drømmer om at gøre, men aldrig rigtig får gjort, nemlig tage ud og gøre en forskel for andre mennesker. Tak for besøget. Og når vi kommer tilbage efter nyhederne, så skal det handle om noget helt andet. Vi er tilbage med en landskabsarkitekt, som kan vise dig, hvordan du beskærer det æbletræ, som du har til at stå ude i haven, for det er nemlig nu, det skal beskæres, for frugterne de bliver rigtig gode til sommer. Hvordan det skal gøres, det kan du høre, når vi er tilbage på gensyn.